Hvad får du? Slikker du skeen? Er det fordi mor bager? Er det dejligt, mor bager? Du er lidt beskidt nu. Jeg får lige det hele med. Er du klar til, at vi finder en klud? Er du færdig? Jeg har mere. Ej, der er ikke mere. Der er en masse i. Er der en masse på? Så spis det. Slik. Er det slik? Ej, det er kage. Smager det godt? Mor, Nej tak. Nej tak, skat. Vil du ikke have mere? Skal mor tage den? Ja, du spiser.